Hej, jeg er med i 2 nye bøger om spiseforstyrrelser, og dem vil jeg gerne fortælle lidt om. I 6. klasse begyndte jeg at være ked af det, når jeg var sammen med andre, og jeg isolerede mig mere og mere. Den tynde krop blev min redning, fordi den gav mig opmærksomhed, men jeg blev også afhængig af den opmærksomhed. Jeg havde en krise omkring, hvem jeg var og hvem jeg skulle være, og jeg følte mig usikker og stresset. Men det blev der taget hånd om, da jeg kom i terapi. Den nye viden i bøgerne kunne bruges til at behandle min krise, og altså min spiseforstyrrelse. Og den viden kan også forhindre andre i at komme i samme situation. Det vil sige, den kan forebygge. Som nok mest er kendt som radiodoktoren på P4, har læst begge bøger og skriver, at den blå tekstbog er velskrevet, og at forfatterne har en overbevisende og god dokumentation for, at behandlingen på Krogagergaard er effektiv. Han skriver om den røde graphic novel, at den giver en stor hjælp for alle involverede til at forstå de unges indføling i, hvad der sker med dem. Bøgerne, myten om anoreksiens tynde krop og sandheden bag anoreksiens tynde krop kan købes over nettet, f.eks. på saxo.dk, og kan bestilles hos alle landets boghandlere. Du kan få mere at vide ved at gå ind på krogagergaard.dk.